alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave en video, hvor jeg viser, at jeg gør mig klar til at gå ud og springe. Og selvfølgelig skal jeg også vise, at jeg er ude og springe. Så lad os bare komme i gang. Det første jeg skal på er selvfølgelig shorts. Så har jeg fået shortsen på, så nu skal vi bare have t-shirten. Så har jeg fået t-shirten på, så nu skal vi selvfølgelig ud og sætte hår. Nu er jeg kommet ud på badeværelset, så nu går jeg mig bare klar. Så vi ses, når det er. Nu har jeg sat hår. Det jeg brugte til det var selvfølgelig en børste, hårgel, gelbørst og en hårspray. Så nu vil jeg egentlig bare gå ud på trampolinen og vise nogle tricks. Jeg øver meget at lukke ordentligt ud i mine baglænder og min, min hofte og min flikflak, fordi jeg skal til konkurrence om sådan cirka 4-3 uger, og det glæder jeg mig selvfølgelig meget til. Så derfor øver jeg mig virkelig meget ude i haven for at lukke ud sådan her, i stedet for at lande sådan her. Gør man sådan her. Så det øver vi lige. Og det er vigtigt i mine baglænder, at jeg trækker armene op til øret, og så at det ikke er armene, der kommer hen til benene, men selvfølgelig benene, der kommer op til armene, så man gør sådan her. Og så en sikker landing selvfølgelig, så det viser jeg lige. Nu prøver jeg det med en hofte. Og i en hofte er det selvfølgelig også vigtigt, det glemte jeg at sige i baglænder, at man trækker op efter sin flik, og så tager armene op til ører, strækker benene, og så tager ved. Så det gør vi lige. Og selvfølgelig en sikker landing. Nu øver jeg nogle flik baglænders. I min flik baglænder, der er det jo selvfølgelig vigtigt at gøre alle tingene til mine baglænder, jeg lige fortalte. Men i min flikflak skal jeg huske at starte i saksen, og så have strækte arme, når jeg laver min flikflak, ikke have bukket, og så lande i saksen igen, og så komme op i noget, der hedder tårn. Sådan her, og så komme op i min baglænder, og have strækte ben og strækte tæer, selvfølgelig. Så det gør jeg lige. Nu laver jeg 2 fleksistreger. Her er det jo selvfølgelig også vigtigt, at når jeg skal til at lave min nummer 2 flik, at jeg står i saks, så jeg kan køre videre. I konkurrencen skal ens flik jo ikke sådan, der skal det jo helst være sådan lidt lange. Så nogle gange øver jeg 2 fliks og flere fliks, men selvom det er sjovest kun at lave en, så øver jeg også en, fordi at jeg skal øve dem lange, så det gør jeg lige. Så kan jeg øve min rubber back, så det øver jeg lige. I min rubber, der er det vigtigt, at jeg selvfølgelig trækker ben, og det der, det kan jeg godt se, det tror jeg helt, jeg gjorde der. Og så lande i tårnet, for så at køre videre til min baglænder. Så det gør jeg lige den her gang.